Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til den sædvanlige ugenlige video, kan man vel egentlig godt sige efterhånden. Den eneste video, som jeg kan garantere jer for, udkommer hver eneste fucking uge, og det er altså den her nøglekampe her, som EA selvfølgelig udgiver hver eneste uge. Og ja, jeg tænker egentlig ikke, der er behov for at lave så meget snak. Lad os egentlig bare hoppe direkte ind i det. Vi kan se faktisk lige hurtigt rewardsene vi får for det. 2500 mønter og en sjælden guldpakke, hvilket er en 25k pakke. Her får vi premium guld spillerpakke, også en 25k pakke, men alle spillerpakker er en sjæld pakke. Premium sølv spillerpakke og en jumbo guldpakke, som er en 15k pakke, men så det er sådan, det er okay i hvert fald. Lad os egentlig bare tage hul på det med det samme. Vi har den første her, Liverpool vs Spurs. Der skal være minimum 4 spillere fra Liverpool og Spurs, minimum 7 Premier League spillere. Alle spillerne skal være præcis guld, ikke nogen rating, men alle spillerne skal bare være guld minimum. Så skal der også være minimum 4 sjældne spillere og minimum 90 i holderen. Så den, altså der står godt, altså det der minimum 7 Premier League spillere, men altså vi kan jo sikkert bare køre et fuldt Premier League hold. Vi kan se, at vi har allerede, altså vi har jo nok til at klare den helt her alene på Liverpool spillere. Lad os lige se, hvad jeg har af Spurs spillere også. Der har vi, ja så Ben Davies her, vi har Mkudu, så lad os tage de to, og så tager vi den sidste fra Liverpool, og det kunne lige så godt være Danny Ings. Lad os gøre det sådan, så den smækker vi ind med det samme, så har vi endda allerede 3 ud af de 4 sjældne spillere. Så der skal sådan set bare fyldes ud af Premier League spillere på resten af pladserne. På målpladsen er den eneste, vi har Jack Butland. Okay, jeg er faktisk gerne lige vendt med at bruge ham så, fordi det er den eneste Premier League målmand, som sagt, vi har. Ikke så vild med at bruge ham. Vi har i hvert fald Nyom der, så har vi allerede alle 4 sjældne guldspillere, som vi skal bruge. Vi har Britos her. Det er forsvaret i hvert fald på plads. Har vi en enkelt defensive midtbane, vi har? Ja, altså, vi kan jo bruge både Mason og Jakob. Vi kan tage Mason her i hvert fald. Og så, nå, okay, vi skal bruge 2 defensive midtbane, så vi lige så godt smide Jakob over på en anden. Gykantora har vi på højre midt, og så mangler vi egentlig bare offensive midtbanespillere. Der har vi godt nok ikke nogen guldspillere. Men hvis vi nu søger på midtbanespillere, så har vi sikkert en eller anden, ja, vi har en C, vi har Joey Barton, kan vi passende sætte ind. Vi har sådan set faktisk allerede alene på det her, den kemi, vi skal bruge, så vi kan sådan set bare smide literally, hvad end fucking spiller, vi har lyst til, ind på den sidste position. Så lad os ikke egentlig bare finde en eller anden random bronzespiller, jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge, som jeg har liggende i min klub. En eller anden non-rare. Ham her for eksempel kommer aldrig nogensinde til at bruge ham på noget som helst tidspunkt. Sætter ham ind og... Nå ja, jeg kom lige i tanke om, at alle spillerne skulle være guld. Ja, godt klar mig. Nå, men så finder vi jo så bare en eller anden random guldspiller, vi aldrig kommer til at bruge. Så vi går lidt ned i rækkerne her. Hold da kæft, jeg har egentlig sygt mange spillere i klubben. Det er godt nok vildt egentlig, hvor mange spillere, fordi jeg gemmer jo eneste gang, I ser det også, når jeg åbner pakkerne, jeg gemmer bare, gemmer alle de spillere, jeg får. Ved du hvad, det spiller tid at gå hele vejen ned, skal vi ikke bare tage ham her, sætte ham ind på målet, det virker sgu, bum, videre, jeg gider ikke spille alt for meget tid på det, det er også, altså, ja, altså, hvorfor skal jeg bruge 2 ekstra minutter på at gå hele vejen ned til sidste side, bare for at finde en spiller, det er sådan lidt ligegyldigt, men okay, vi har i hvert fald her, jeg tror godt, vi kan klare den her med det samme også. FK Austria vs. Rapid Wien. Vi skal bare minimum have en spiller fra hver enten af de to klubber. Vi skal have minimum 3 østrigske spillere og minimum 3 spillere fra den østrigske Bundesliga. Så jeg kan lige hurtigt kigge med det samme. Har vi jo nogle spillere fra den østrigske Bundesliga? Det har vi faktisk, okay. Fra Austria har vi allerede en her endda. Og har vi nogen fra Rapid Wien, der har vi godt nok ikke nogen. Men der skal faktisk ikke være noget rating på, så vi kan sådan set bare smide ham ind op foran. Han er også fra Østrig det hele, så det passer perfekt. Lad os så se, om hvis vi egentlig har en offensiv midt. Ja, det har vi. Lad os tage ham her. Har vi nogen venstre midt? Der har vi ham her. Og har vi til sidst nogen højre midt? Der har vi ham her. Så hvis vi nu bare gør det sådan her, så kan vi sådan set... Altså, så det er jo sådan set på plads. Vi kan egentlig behøve ikke engang tage ham her inden jo. Vi kan jo sådan set bare smide random spillere ind på resten af pladserne, som giver fuld kemi, så jeg ikke skal til at bruge alle mine østrigske spillere bare på én squad building chance. Det vil være sådan et waste i hvert fald, kan man godt sige. Så lad os tage et eller andet, som en eller anden random liga, jeg har masser af spillere fra. Altså f.eks. Bundesligaen eller sådan noget. Der har vi i hvert fald
nogle keepere her. Lad os tage ham ind her, for eksempel højre back. Lad os bare tage hele den her resten af spillerne fra Bundesligaen. Det kan vi lige så godt. Lad os lige tage dem med lavest pace ind. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg... Det er bare sådan, det er bare en vane. Jeg tager bare dem med lavest pace og sætter dem ind, egentlig. Ham her har meget lav pace, og det har ham her også. Så dem tager vi selvfølgelig. Venstre back, der har vi... Ja, Busman passer perfekt ind. Hvad mangler vi? Mangler? Ja. Og Kamin er allerede ved at være der jo, så... Altså... Ja, så nemt er det et eller andet sted. Højmet, han ligger der op med min østrigske... Ja, men det er, jo, altså, det er jo perfekt det her. Det kan jo ikke... Det kan jo simpelthen ikke være bedre her. Sætter Schwegler ind her, og på den sidste dimensionet har vi altså Fugt her. Så ja, det var sådan set klaret. Endnu en meget, meget easy done. Og alle spillere på holdet for en der fuld kemi, udover ham med Schwegler og Fugt. Altså selv ham her får fuld kemi på grund af det her link til ham her. Schip. Det er faktisk... Åh, shit, han er 5-stjerner. Svag for fysisk, skal jeg også holde kæft. Ja, det var perfekt. 2 ud af 4 klar. Vi er allerede halvvejs done. Med den. Vi har den her 2 nederste tilbage. Jeg tror, den her Freiburg versus Köln mangler jeg faktisk at købe en enkelt spiller til. Så den vil jeg lige hurtigt vente med. Vi tager den her i stedet for Atletico Madrid versus Celta Vigo. Vi skal bare have... Okay, der er rating på 79 rating. Det er også en okay høj rating faktisk. Vi skal bare have 11 spillere fra Spanien. Og det ene af dem skal være fra Atletico Madrid, en af dem skal være fra Celta Vigo. Og der tror jeg faktisk godt, vi kan få et problem. Og jeg tror faktisk, jeg bytter rundt på de der to sidste squadbuilding challenge, vi er tilbage. For jeg tror faktisk, det er den her, hvor jeg mangler at købe to spillere. Fordi Atletico Madrid har jeg godt nok spillere fra, men jeg har ikke nogen spanske spillere. Alle 11 spillere skal være fra Spanien. Vi har faktisk en enkelt her fra Celta Vigo. Det er faktisk så sjovt, fordi han pakkede jeg sådan i går. Så ham kan vi faktisk passende smide ind. Så skal vi sådan set bare have en enkelt Atletico Madrid spiller fra Spanien. Jeg kan lige i hvert fald starte med at fylde resten af pladserne ud med spanske spillere. Fordi så kan vi se, hvad jeg har i klubben, og så kan vi sådan set vælge den sidste Atletico Madrid spiller ud fra det. Jeg vil helst gerne bruge spillere fra klubber, jeg også har lavet squadvinding-challengene fra Spanien med. Jeg ved, jeg har lavet med Villarreal, så vi tager Senjo ind i stedet for højre bak. Jeg kommer ikke til at lave med Barcelona lige forløb i hvert fald. Det er også passende at tage Vidal. Centerback, jeg har Navas, han er ikke engang fra den spanske liga, han kan vi passende bruge. Og det er samme, jeg kommer ikke til at lave Real Madrid lige forløbig. Vi kan lige så godt tage Nacho ind. Her har vi en fra den anden spanske liga, sammen bruger jeg også. Jeg vil helst ikke bruge nogen som helst fra de her klubber her overhovedet. Her har vi også en, der ikke engang er fra den liga, vi har den samme her. Højre ving, har vi nogen der? Det har vi faktisk endda. Der har vi oven i købet Callejon. Angriber. Jeg tror faktisk hellere, at jeg vil bruge ham her på højre ving, fordi Callejon er lidt bedre. Angriber. Adrian. Og til sidst, venstre ving, har vi Jesse. Så vi kunne... Så ja, jeg skal jo sådan set bare bruge en spansk spiller fra Atletico Madrid. Så lad os egentlig bare hurtigt smutte ud på transfervinduet en gang. Se, hvem vi har der. Hvis vi kigger meget hurtigt. Jeg har lige været at kigge efter Gabriel Jesus, som I kunne se der. Og hans kort er åbenbart extinct. Hans normale kort er extinct. Du kan ikke finde hans normale kort på markedet. Det er fuldstændig sindssygt. Spanske spillere fra Atletico Madrid. Skal vi op og give mange coins for sådan en, please? Okay, det skal vi heldigvis ikke. Der er rating på, så vi kan nok... vi skal bare finde en guld en. Damn. Billigste. Okay, vi kan finde den til 3k. Det er faktisk fint. Kan vi finde den til under 3k? Det kan vi også godt. Okay, der er endda et par stykker. 2700, det er det billigste, vi kan finde. Så der tager vi selvfølgelig... det gør vi så ikke. Der tager... Nej, det gør vi ikke. Lad os lige sætte prisen op, så vi bare er sikre på at finde en. Vi tager Moya og sætter ham ind. Altså det er, 2700 coins. Og det er sådan, jeg tror, altså 2700 coins, det er det eneste, der kommer til at betale for at klare den her squad building challenge. Det er så sindssygt. Hvor mange ting man egentlig får, bare for 2700 coins investment. Og det viser så også, hvorfor det er, jeg er så glad for, at jeg allerede fra starten af havde det der mindset om, at jeg skulle bare gemme alle mine spillere i klubben. Som jeg pakkede ligegyldigt hvad, det er virkelig, det betaler sig nu her altså, fordi jeg kan klare alle squad building challenges sådan her. Moya sætter vi ind der, og til sidst op på venstre ving havde vi en der, ikke fra Atletico Madrid i hvert fald, vi har fra Spanien. Det er sådan set det, jeg leder efter. Har vi det? Ja, vi havde
Giuseppe. Skal vi have ham inden? Jeg tror nok, okay, shit, det skal vi nok faktisk have. Vi får ikke engang høj nok. Freaking høj nok rating, okay. Nå, men så bliver vi nødt til at gå med ham her på venstre bak. Det, oh, nej, okay, det giver så heller ikke høj nok rating. Okay, så det er lidt et problem. Hvad havde vi af angribere? Havde vi nogle højere rated angribere? Paco Alcacer? Det giver... Oh, nej, okay. Okay. Hvad så med Callejon? Hvis Callejon ikke tager den op på 79 i hvert fald, tak skal du have. Sådan der, den er klaret. Okay, jeg har selvfølgelig fuldstændig glemt det der med, at der er rating på, men fandme ikke. Den er klaret videre til den sidste her. Vi har Freiburg versus Köln. Vi skal bare have minimum to spillere fra en, fra de to klubber. 11 Bundesliga-spillere i alt, og minimum tre af dem skal være sjældent. 90 holderne, så kan vi sagtens klare. Burde faktisk ikke være noget problem overhovedet. Vi kigger hurtigt først her. Köln har vi allerede en derfra. Og fra... hvem fanden var det, de skulle møde? Det var Freiburg. Der har vi ham med Kempf. Kan han gå? Ja. Det kan han godt, I guess. Så vi skal sådan set bare fylde resten af pladserne ud. Målmand, ikke fra Freiburg. Målmand fra Bundesligaen. Ham er, han er rare. Så ham tager vi. Brosinski. Så har vi allerede to af de rare spillere, vi skal bruge. Og her har vi så... vi kan godt lide nøjes med at bruge ham her. Venstre back tager vi ham her. Højre midt har vi allerede. To center midt. Ham der. Og ham der. Venstre midt, vi skal sådan set bare have en til. Minimum en til sjældent spiller. Og det kan vi få i Mario Gomez herop, I guess. Det kan vi sagtens. Og så sidst har vi altså også Di Santo inden. Og den skulle være klaret. Og det er den også super, super, super easy. Så vi er altså done med alle fire squadbuilding challenges her. Vi får endda, jeg husker, jeg brugte de der 2.800 coins på en spiller, og vi får alligevel tjent dem alene med de coins, vi får for at klare det. Plus vi har de her pakker også ved siden af. Så ja, den er klaret. Lad os hoppe ud til pakkerne. Starter selvfølgelig med den værste her. Alle spillerpakker. Kan vi vide, om vi overhovedet får en rare guldspiller? Det gør vi ikke engang. Som sagt, så, altså, det, som jeg altid siger, man får en rare spiller. Og det er sådan, det er altid den altså, ja, den, hvad hedder det, bronze- eller sølvspilleren. Vi får faktisk en her fra Pro League, som, altså, han sælger i hvert fald. Det er vigtigt. Vi får også lidt fra den spanske liga. Altså, alle dem her, vi kan bruge til squadbuilding challenges, det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig fint. Så dem sender vi til klubben, og så går vi videre til næste pakke. Jumbo Guld pakke. Ja, lad os bare tage den. Hvad får vi her? Ingen gang en rare spiller, come on. Virkelig? Vi får ham her, Helleren her. Jeg tror faktisk allerede, jeg har ham i klubben. Ellers så har jeg solgt ham. For noget tid siden, at vi har ham allerede. Gemmer alle spillere og alt det der lort i klubben. Ja, som sagt, vi havde ham allerede. 1000 mønter får vi. Jeg siger i hvert fald ikke nej tak til. Sælger resten for 1300 coins. Har tre pakker igen nu her. En sjældent guldpakke. Det er den her 25 kubpakke, jeg snakker om. Der er vi i hvert fald sikret at få sjældne guldspillere. Og vi får Ruben Castro. Han er fra Real Betis, som man godt kan bruge til en squad building challenge. Så det er i hvert fald noget der. Ellers ikke noget specielt overhovedet. Bare en lukker. Jeg ved ikke, om det går for noget. Vi skal bare sælge det for sådan 200 coins. Heller, altså ja. Det er something, I guess. Og videre til de to sidste pakker. Vi har en premium guldspillerpakke. Endnu en 25k pakke her. Får et okay flere, det er en 84 rated, og det er, for fuck's sake, det er William Carvalho. Okay. Får vi ellers noget, vi kan bruge. Vi får en spiller her fra den spanske liga også, men jeg har allerede lavet Espanyol, så det er ligegyldigt. Får en fra Super League, kan vi faktisk godt bruge. Får en fra den amerikanske liga også, og man går for noget måske. Okay, ja, der er bud på 1000 i hvert fald, så noget går han derfor. Det er faktisk ikke så skidt endda. Sætter ham til klubben, kvikseller resten, og så har vi til sidst også den her premium sølvspillerpakke, hvor man faktisk kan være heldig at få noget godt i, fordi de der for eksempel rare to lose spiller og sådan noget der, går egentlig for rimelig meget. Her får vi en fransk spiller, men jeg tror ikke, han er fra den franske liga, så det er lidt uheldigt i hvert fald. Han er fra Pro League, som måske er der noget der er igen en, der er bud på, så han sælger faktisk. Det er faktisk noget, vi får i Vobi også. Arsenal talentet. Kan vide, han går for noget på grund af hype omkring ham? Nej, det gør han ikke. Får vi ellers nogen fra Liga, vi kan bruge til noget? Vi får en fra Liga Nos, det er igen something.
Ellers ikke rigtig noget. Sender bare kortene til klubben. Kviksælger den sidste spiller her. Og så var det altså også det for den her omgang nøglekampe. Så ja, som sagt, det var altså det for den her video her. Hvis I er nyt den, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Hvis I er nye her på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Tusind mange tak for resten til jer alle sammen. For 10.000 subscribers vil lige runde det her den anden dag. Super, super, super fedt. Og der kommer en 10 goes up special. Bare roligt, det lover jeg. Ellers er der ikke rigtig andet at sige end tusind mange tak, fordi er det som alle sammen. Og vi ses!